Den 4. oktober var der et landsdækkende initiativ, Smag på klimaet, hvor borgmester Jakob Bundsgaard og rådmand Thomas Medum hjalp med servering af klimavenlig mad på Børnesymfonien i Tranbjerg. Den 4. oktober var der et landsdækkende initiativ, Smag på klimaet, hvor borgmester Jakob Bundsgaard og rådmand Thomas Medum hjalp med servering af klimavenlig mad på Børnesymfonien i Tranbjerg. Det er at få flere bælfrugter i fokus. Bælfrugter, det er bønner, ærter og linser. Ting, som man har glemt lidt, hvordan vi skal få ind i den danske mad, men noget, man har spist tidligere rigtig meget. Jamen, en af måderne, det er at få flere bælfrugter i fokus. Det der med, hvad det er, vi putter i munden, det betyder rigtig meget på vores velvære. Og det betyder faktisk også rigtig meget på vores klima. Så det her er en del af vores forsøg på at kombinere de to ting. Både at lave rigtig det der med, hvad det er, vi putter i munden, det betyder rigtig meget på vores velvære. Og det betyder faktisk også rigtig meget på vores klima. Så det her er en del af, det handler om at mindske vores forsøg. Det handler om at bruge nogle råvarer og lave rigtig mere mad. Og så gør det på en måde, så det påvirker vores klima lidt mindre. Reducere klimaudslippet fra vores mad med 25%. Og ved hvad? Det handler om at mindske vores madspild. Det handler om at bruge nogle råvarer og spise noget nyt. Der ikke har været nysgerrig og måske kan I ordentligt blive inspireret og få nogle opskrifter med hjem til jeres forældre. Og ved hvad? De også kan lære at spise nyt mad. Vi starter med, at maden skal smage godt. Det er det vigtigste. Fordi ellers bliver den ikke spist. Og være nysgerrig og spise nogle forskellige ting. Vi vil egentlig gerne. Og måske kan vi ordentligt blive inspireret og få nogle opskrifter med hjem til jeres forældre. Så de også kan lære at spise nyt mad. Det er et super godt sted med, at maden skal smage godt. Det er det vigtigt, kan man sige. Fordi ellers bliver den ikke spist. Mad og dannes jo, og vi vil egentlig gerne invitere. Vi starter med på den her rejse også. De er tit madmodige og tør prøve noget nyt. Så det er et super godt sted. De er fremtidens borgere, kan man sige. Så madvaner dannes jo i barndommen. Så vi starter med børnene.